er der så. Jeg tænker på. Ja, men jeg sidder bare med røven i skov. Hvor jeg det. Ej, typisk. Kom on, Lasse. Sidste 2 timer, Rune. Du ved, jeg er nok. My god, altså. Det er simpelthen sovs direkte ud af øret. Så smed han højhjertet. Kom så, loser. Smid en kløbsnægt. Det kan ikke være bekendt, Lasse. Det kan ikke være bekendt. Fuck dig, du får jeg bare wrong way. Nej. Dit svin, Lasse. Fuck dig, jeg ligger bare lort lige nu. 17. Neder, men prøv at se på ranken. Jeg har den syge rank her. Ja, det er faktisk nemt så. Så får du lort af mig nu, Lasse. Nej. Det er ikke nogen liv. Det er ikke noget liv, bror. Altså, det er du. Så du spiller Nå! Hvad er det, I spiller? Ja. Jeg er der fri. Okay. Hvor er det nice. Rune gav til højre. Ja. Rune, vi skal sprint til højre. Hold kæft, hvor er det dumt. Jeg gjorde. Ja, men jeg troede, jeg ikke ville nu til den. Nej, hvor er det dumt. Var det mig, der fik den? Ja, det var mig. Men jeg siger ikke. Det kan du ikke lade sig gøre, fordi du kan jo ikke give til den. Eller blev du lige over måske? Ja. Nej, jeg havde det åbenbart ikke så. Kæft, hvor er det rådent, mand. Hvor er det dumt. Nej. Du skal over væk sammen, synes jeg. Kæft, mand. Sikke, du samler. Jeg synes godt nok, du samler, Lasse. Samler du det hele? Det lille svin. Ja! Så er det hele! Nej! Nej, så mangler jeg få kort, mand. Fuck, hvor rådent, mand. Ja, det er jo, hvad der sker. Nej. Byttes lige over. Jeg bytter til nuser nu. Jeg vil håndspræt, ikke? Nej, eller det kan godt være, jeg får den nu, det ved jeg ikke. Nej. Jeg har den ikke. Jeg har den. Du fik den? Ja. Okay. Kom nu så. Fuck, du skriver hurtigt. Fuck noget lort, mand. Jeg hader det spil her nu. Du kunne godt have haft den her.
Jeg skulle pisse sygt til det. Den er lavet drink. Rune, hvad har du lidt? Ikke noget, jeg ligger klar. Hvor høj? Over dem. Først dig, Lasse. Og det var fandme tavligt. Hvad er det ondt? Ej, hvor er du ondt. Jeg sidder og... Hvor er det selv? Jeg har ikke noget med dig. Sådan en sov, tror jeg. Jeg er færdig der nu. Nej, Rune. Så den der også. Nej, du får det ret. Fuck. Yes, hvor er det god. Ah! Yes. Not really. Har jeg nu. Det ligger også sidst, Lasse. Ja. Vi skraber bare bunden, altså. Og jeg har fået de største lortekort nogensinde. Vil du ikke, hvis du får muligheden, så læg noget broder. Fuck det, Lasse.